Hvem fra truppen vil overleve længst tid i en zombie-apokalypse? Mig. Wallis skal i hvert fald ikke få den. Wallis har det ikke overlevet, det må jeg bare først sige. Hvem fra truppen vil være den bedste statsminister? Og Mensa. Ham der. Mensa. Ham der. Jeg skal ikke i politik. Mensa kan gøre det. Du snakker som en af politikerne. Du blev nævnt som en emne. Vil jeg sige... Kvist. Det er bare... Ja, Kvist. Kvistgården, ja. Eller Bertram? Kvistgården. Tak. Bedste statsminister. Vi lærte nok valgt... Jakob. Nikolaj. Vil du være med til lidt sjov? Hvem fra truppen vil du sætte til at være DJ til din fødselsdag? Mig selv. Ja. Hvem fra truppen vil gøre det bedst i Vild med Dans? Det kunne godt være dig, jeg skulle ikke det? Jeg vil sige Jeboa. Jeboa? Ja, han danser meget nu. Ja, det er rigtigt. Han kunne også godt. Ja. Jeg vil stadig sjejles. Du Ja, for stiv op for sådan noget. Hvem fra truppen vil være den bedste kabo? Tom. Tom. Uden tvivl. Ja, ja. Tom. Hvem fra truppen vil gøre sig bedst i et reality-program? Så Marinus Larsen er jo smuttet. Så det må være Mathias Kvistgaard eller Bertram Kvist, en af de to. Der er sgu noget sjovere ballade i dem. Bertram Kvist. Bertram Kvist vil være fantastisk i sit program. Er der et bestemt, du tænker på? Paradise Hotel. Er det ikke det der? Hvem vil I ringe til? Hvis I sad i Hvem vil være millionær og havde én livlin tilbage? Jeg vil ringe til Chimpe, faktisk. Ja. Jeg vil ringe til dig. Hvem vil være millionær? Det er nok det sidste, jeg vil ringe til. Jeg vil ringe til en Martin Retor. Det kan også være fint. Hvem fra truppen vil du tage med dig på en øde ø? Chimpe. Han er ligesom en køler, han er ligesom hund. Og så er han stille. Det er det gode betjente. Hvem fra truppen vil du sætte til at passe dine børn? Så passer mine barn. Sebastian eller Kevin Mensa, tror jeg. Ja. Her, hvem er den sidste fra truppen, du vil låne din bil? Noah, faktisk. Han er lige blevet 18, fik kørekort i går og var allerede ved at... køre ind i går, da han forlader parkeringspladsen, så klart den ord. Hvem fra truppen vil overleve længst i en zombie-apokalypse? Zombie... Det er svært at lige tænke. Hvem er god til at overleve, kan mange ting. Måske også kan slås lidt mod de der zombier. Måske en chimpe. Så galt om at overleve og kunne slås med de der zombier. Ellers så en McClough, måske en Jakob Rasmussen. Kører kunne finde nogle idéer til at overleve på en eller anden måde. Det er de to. Det vil jeg. Helt vildt. Det vil du? Ja. Det kan vi også se. Bishop sagde først dig. Jeg ville. Fordi du er klog, ja. Og fordi jeg er klog. Ja, jeg ved ikke, om jeg er klog. Nej, det tror jeg heller ikke. Parat. Ja, det tror jeg også er rigtigt. Det kan Ejlus godt få. Valle skal i hvert fald ikke få den. Han skal ikke have den. Ejlus skal tage den. Han dør på det. Hvem fra truppen vil overleve længst tid i en zombie-apokalypse? Mig. Så det var Alves og Rasmussen, der sagde, at de ville dø hurtigt? Det er meget, meget uenig. Altså, jeg tror nok, jeg skulle finde nogle løsninger. Jeg tror faktisk, Alves var en af dem, som ville dø hurtigst. Ho! Men vi har ikke så mange kloge i troppen. Wallis hadde ikke overlevd, det må jeg bare først si. Wallis hadde vært den første, han hadde blitt slått ihjel med en gang, det må jeg bare si. Hvem som hadde overlevd, hvem er litt sånn kloge? Jeg sier Sean, jeg tror Sean hadde overlevd. Hvem fra truppen vil gå inn og se Barbie-filmen alene? Wallis. Den er nem.